Jeg hedder Thi og er speciallæge i almen medicin. Til daglig driver jeg klinikken Vesterbro Familielæge. En af mine mærkesager, det er at mindske ulighed i sundhed. Som ung læge, der tog jeg til Kambodja sammen med 2 venner, og der prøvede vi at starte en lille lægeklinik op i en landsby, der hedder Putung. Lokalbefolkningen har ikke mulighed for at komme til lægen, som vi har i Danmark, med henblik på forebyggende behandling for f.eks. forhøjet blodtryk, sukkersyge eller kronisk eksem. De ser kun en læge ved alvorlig lidelse eller på deres dødsleje. I Putung der har jeg et samarbejde med en lokal kristen NGO, som driver en frivillig skole, og deres mission er at uddanne børn ud af fattigdom. Vi fik stillet lokale til rådighed, og så købte vi medicinsk udstyr og begyndte at tilse patienter. Vi tilså ældre mennesker og fandt nogen med svær grå stær. Bare ved en simpel undersøgelse ved at bruge en penicillin-lygte og lyse i deres øjne, så kunne man se, at deres linse var helt mat. Til dem kunne vi tilbyde en grå stær-operation i samarbejde med en lokal øjenlæge. I Danmark er det en lidelse, vi stort set ikke ser i almen praksis, fordi det bliver fanget i en meget tidligere stadie. Da vi tog de her ældre mennesker ind til en øjenlægeklinik i Phnom Penh, for at de kunne få deres grå stær-operation, så var jeg så spændt på deres vegne. For dem, så det der betød noget, det var det fine venteværelse, aircondition og den bløde sofa. Og så lægger de sig ned og tager sig en middagslur. Så kommer de så ind, en efter en, og får en operation, og så opdager de bagefter, de kan se. Det er en ubeskrivelig oplevelse. Samarbejdet med gode kollegaer, det er helt essentielt, når vi arbejder med sundhed, om det er så her i København eller i Putung. I Putung, der vil jeg gerne ned og finde lokale læger og sygeplejersker, som jeg kan starte et længerevarende samarbejde med. Så med de midler, vi gerne vil samle ind, der kan vi både være med til at behandle lokalbefolkningen for deres lidelser, men vi kan også være med til at undervise dem, så de er i stand til at varetage eget helbred. Så håbet og målet med projektet er at samle midler ind, så vi kan drive en permanent lægeklinik i Kambodja, drevet af lokal sundhedspersonale. Når min dagligdag slutter her på Vesterbro, så ved jeg, at arbejdet fortsætter i Putung, og det er kun muligt med jeres hjælp og bidrag. Jeg har været der af flere omgange i 13, 15 og 18, og hver gang har jeg set, hvordan vores indsats gør en forskel. Sammen bygger vi en bedre fremtid for dem, som har allermest brug for det. Jeg håber, du vil give et bidrag for at sikre sundhed og håb til de lokale i Putung.